Vi er langt ude i Stillehavet og langt væk fra alting. Vi har at gøre med nogle øer, der byder på stort set alt, hvad man kan ønske sig en ferie. For vi har både den levende og pulserende storby i Honolulu, med en by på størrelse med København, der bor godt 1 million mennesker. Vi har en aktiv vulkan, vi har strande, vi har regnskov, vi har hvaler, vi har skildpadder, vi har fisk i alverdens farver. Så er der en hjertelighed og en gæstfrihed, som er ganske unik. Og det kan bedst beskrives ved ordet aloha, som man jo bruger derude overalt. Og det betyder faktisk min kærlighed til dig. Og kommer man ned i kiosken og køber en cola, så siger de aloha til en. Og altså, der er ikke nogen i 7-Eleven på Nørrebro, der siger min kærlighed til dig, når jeg har købt en cola. Det første, man tager sig selv i, når man kommer til Honolulu, er, hvis man har sådan en fortravlet hverdag herhjemme. Det første, der sker, når man kommer til Honolulu og går ned ad gaden der, det er, at man går meget hurtigere, end alle andre mennesker gør. Fordi at det går, at vi er inde i millionbyen, men vi er stadigvæk på Hawaii, og tempoet er det andet, og tingene går langsomt. Og en forretningsmand i Honolulu, der skal et vigtigt møde og skal være formelt klædt på, han knapper sin Hawaii-skjorte, og så tager han måske sko på i stedet for klipklapper. Nogle af de største sites i Honolulu, det er selvfølgelig Waikiki-stranden, som er jo en af verdens mest berømte strande. Det er Pearl Harbor, som jo er et sted, der har haft afgørende indflydelse på verdenshistorien. Og så er det et utal af restauranter og shoppingmuligheder. Hvis vi tager øen The Big Island, så er det her, vi finder en aktiv vulkan. Og det er her, vi finder verdens højeste bjerg. Og det er, fordi de selv måler det fra bjergets top til bjergets fod, der så tilfældigvis ligger godt 6.000 meter under havets overflade. Og leger med en firehjulstrækker, og det er selvfølgelig det, vi inkluderer i vores ture. Så kan man selv køre derop, og man kan selv få den her oplevelse af at stå op på øernes tag, om jeg så må sige. Kører man herfra ned til den østlige side af øen, så kommer man gennem 11 af verdens 14 klimazoner. Det er en køretur på godt 1,5 time. Man har den her fuldstændig golde natur. Man har ikke den her tætte frodighed, man har ikke regnskov, man har ikke blomster i alverdens farver. Det har man, når man kommer over på den modsatte side af øen, og det er på den måde, at øen Big Island er så kompleks. Er man sådan botanisk interesseret, så vil man komme i himmerige her, fordi der er så meget forskelligt, og det forandrer sig så meget. Maui er nok den ø, hvor der er flest fantastiske strande. For alle øerne har fantastiske strande, men nogle steder bliver der lidt længere imellem dem på grund af den vulkanske aktivitet. Og på Maui er de der så bare visse steder på øen som perler på en snor. Og det der er det fantastiske, det er, at det er ikke alle de her fantastiske strande, som der også ligger et stort hotel ned til. Det er lidt det, der er vores fornemme opgave, det er at sørge for, at vores kunder selvfølgelig ved, hvad for nogle strande de skal køre til, hvor der ikke nødvendigvis er fyldt med turister. På Maui er der fantastiske snorkelmuligheder ud for den sydlige del af Mauis kyst, ud for det område, der hedder Makena. Og så ligger man og snorkler her et par timer. Der er fyldt med skildpadder i vandet her. Det er de her kæmpe havskildpadder, som er en helt imponerende oplevelse. Og når man ligger der i vandet, og man har dem under sig første gang, er det for mig var det en voldsom rørende oplevelse, fordi det er kæmpe store dyr, og de er stæreblinde, og de skal op og trække vejr cirka hver 45-20 minut. Og vi skal flytte os, fordi de er fredet. Så man ligger der og manøvrerer rundt mellem de her skildpadder. Og hvis man er der på en god dag, så er der 20-30 stykker af dem. Og så får man altså travlt med at ligge og styre imellem dem. Det er en kæmpe oplevelse.